Hej og velkommen til Easy Cloud Manager. Mange tak, fordi du er med. Hvis du jonglerer med filer mellem Google Drive, Dropbox eller andre cloud-tjenester, og du ikke er helt sikker på, hvordan du organiserer dem på en måde, så du får mest muligt ud af din cloud-drev, så er du kommet til det rette sted. I denne korte gennemgang vil jeg vise dig, hvordan Easy Cloud Manager kan hjælpe dig med at overføre og organisere dine data og filer på tværs af flere cloud-tjenester i løbet af få trin. Det bedste ved det her er, at du kan flytte store filer, små filer, mapper eller hvad som helst du har lyst til, uden at skulle downloade og uploade tingene igen. Det er en kæmpe gevinst for både din tid og dit dataforbrug. Lad os tage et hurtigt kig på, hvordan Easy Cloud Manager rent faktisk fungerer og hjælpe dig godt i gang med din første succes. Og her er vi så. Dette er Easy Cloud Manager dashboardet, hvor du kan se en række cloud-drev, du kan vælge imellem. Herover finder du de cloud-drev, som du indlæser i Easy Cloud Manager, hvilket i mit tilfælde er disse 3 drev: Dropbox, Google Drive og OneDrive. Når du går til Cloud File Transfer, er det her magien sker. Denne sektion giver dig mulighed for at vælge kildedrevet. Og i dette afsnit kan du vælge måldrevet. Du klikker på Load Drives, og så er det klaret. Nu er du klar til at flytte rundt på tingene, som du vil, og organisere din drev præcis som du ønsker. Proceslinjen giver dig en statusrapport over din opgave og viser dig, hvor mange procent af opgaven, der er fuldført. Når hele processen er færdiggjort, kan du roligt gå ind på dit drev og efterse dine filer. Så snart overførslen er blevet fuldstændig gennemført, vil dine filer automatisk dukke op i destinationsmappen. Det er virkelig så utroligt nemt. Som du selv kan se, er det så let som en leg. Easy Cloud Manager gør det super nemt for dig at overføre filer fra en cloud-lagringstjeneste til en anden. Hvorfor prøver du ikke selv? Og hvis du støder på problemer, eller hvis du har spørgsmål, kommentarer eller bekymringer, er du velkommen til at skrive til os, så hjælper vi dig meget gerne igennem processen. Ha' det godt, held og lykke og god fornøjelse med at udforske Easy Cloud Manager. Vi håber, at du bliver hængende, og at vi kan hjælpe dig med at organisere dine filer mere effektivt. Ha' det godt, og vi tales ved snart.